Det er en stor dag i dag, for vi skal lukke vores køer ud. De har gået ilde hele vinteren, og nu trænger de til at komme ud og få noget frisk græs. Og det er køerne og en tyr og en kalv, vi lukker ud. Og de andre, de skal vente lidt til, de kan først komme ud, når de kan være uden for hele dagen. Helt døgnet, også om natten. Så de kommer ikke ud nu, så de bliver nok lidt ked af det i dag. Vi synes, det er vigtigt at få køerne komme ud og få græs. Det er deres naturlige element, det er det, de er vant til at være i. Som hvis man har mælkekøer, så yder de måske lige knap så meget mælk, hvis de kun får græs. Men dem her, de skal jo ikke yde så meget, de skal mere bare ud og nyde og få en masse græs. Så det er en god og en stor dag for køerne at komme og få noget græs. Det er en dag, jeg har glædet mig til rigtig længe, fordi det er bare skønt at kurve dem porten og så lukke dem ud, fordi det er bare det, at de har det allerbedst. Det er den bedste velfærd for køerne, man kan tilbyde dem.